Hej alle sammen. Det her det er vores 10 subs special. Fordi vi har lige fået 10 subs. Læg den væk. Og Læg den nu væk. vi skal lave beanbossen, som I kan se. Så Jeg vil lad det bare komme i gang. Kom. Vi starter Med den blå, og den kan være Det kan blåbær eller tandpasta. Blåbær eller tandpasta. Ja. Er I klar? Yes, jeg fik tandpasta. Yes, det gør jeg også. Blåbær smager ikke godt. Og skal vi ikke lave den regel? Hver gang man spytter en ud, så må man give den anden en lamme over benet. Altså ikke hårdt, vel sådan her. Ja, bare sådan. Jeg skal ikke gøre mig. Eller lige den store. Okay, hvad kan en grønne være? Grønne. Det er en lysegrøn. Den var lime. Det kan være lime eller græsstrå. Nyklippet græsstrå. Nu så jeg. Hvad er det, jeg skal lige spise færdig med? Og vi skulle spise den der tandpasta til sidst. Nu skal vi også vand. Okay? Og vi har noget vand her. Lime. Jeg elsker den. Hvad vil du? Nyklippet græs. Det smager faktisk godt. Nå, okay. En hvide. Jeg gør det ikke. En hvide, det kan være baby wipes. Eller kokos. Ja, benet. Au. Ja, du må gerne sidde lidt hårdt. Det kan jeg skænke lidt. Baby wipes, ved I hvad det er? Det er sådan noget, der er baby. Puder, babypuder. Eller kokos. Enten så den her kokos blev for gammel, eller så ved jeg det ikke. Ja. Jeg får baby wipes. Og den næste... Men Spyt den ud! Nej, skal altså lige have en tro. Spyttet? Jo, du gjorde. Og den næste, den enten Jolly pære, eller... det er juicy pære. Ja, Det vil sige, det er sød pære. nej, ja, det er, Det er en lidt sød pære, men... nej, det er en sådan saftig pære. Og eller fødselsmænd. Er du klar? Jeg vil se. Nej, så Og jeg er overhovedet klar. Jeg har baby på bordet, og synes, det smager godt. der er lidt vand. Hvor er det klamt. Noahs ark. Hvad kan det næste være? Det er bræk eller pære. Brækken smager faktisk bedre end pære. Ew. Bræk eller pære. Er du klar? 3, 2, 1, now raise your hand. Pære. Den smager rigtig ikke så godt. Skal du bræk eller pære? Pære. Det smager pære. Men det. Vi glemte at give hinanden en lammer før. Den smager det her bræk eller fantastisk. Nej, det smager faktisk ikke fantastisk. Okay, næste det kan enten være smørpopcorn eller hvad? Nej, Rødden gammel ost eller karamelpopcorn. Nej, Nej, vel, det er rådne æg. det rådne æg eller Smørpopcorn. pitost. Jeg skal spise den her. Jeg kan være den i det ene eller det andet. Okay? Og hvad var det? Jeg vil foretrække at få. Er du klar?
Var det smørpopcorn eller hvad? Det er klart. Det er smørpopcorn. Det sidder mellem tænderne. Det smager røv, det der. Nå, jeg troede, det skulle smage af rådne æg. Så har jeg gjort lidt forkert. Det er det. Og det næste, det er dog food eller Hundemad eller chokoladepudding. Fokuser. Hvor klamt det er. Okay. Giv mig en lammer, kom. 2 lammer. 2 lammer på benene. Juhu! Jeg fik så meget hundemad. Spis den. Den skal spises. Den skal tykkes. Hvad smagte den af? Smagte den af kødnudler? Okay, det var afslutningen på vores... Jeg tror, at den her kan hjælpe. Prøv at se. Så kan I se, hvor det går til. Nej, det kan I ikke. Prøv at se. Jo, der kan I se, hvor... Ja, men det kan de også sådan her på sig. Det lyse, det er der, hvor der er vand. Og Det er der, hvor vi har ørlet. Og spyt og... Juhu. Fireball. That's going some fire. Nå, det var afslutningen på vores teaser special. Og I skal have mange tak for at have abonneret og subscribet eller abonneret. Fordi det er vi rigtig, rigtig glade for. Og hvis I gerne vil se en til sub special, så kommer der en, når vi har 100. Eller 20. 100. 50. 100. 50. 50. 50. 100. 50! Så er det sagt. Vi ses. Yeehaw. Baby.